vi skal sidde lidt hurtigere i taklingerne her. De burde have scoret på. Vi har nogle hurtige op foran. Ham, der kørte herude, også snakkede også ham, Niklas herude. Han er også en hurtig, lille, hurtig dribler. Det er selvfølgelig taklingen første gang. Og det er dem alle sammen. Taklingen første gang. Så er de sat ud af spil. Lukas gør det godt. Inden og generer ham med det samme. Ikke noget med at så sige, jamen, vi ser lige, hvad han gør med bolden eller et eller andet. Ind på ham med det samme, og generer ham med det samme. Ikke noget med det der at løbe frem til dem og så sige, åh, hvad er det nu, han lige gør? Nej, helt op, og åh, så kommer jeg til at skubbe ham lidt. Pyt med det. Får en lille frispark, så er I med på den? Ja. Og hvis I ikke er det op hele tiden nu, så kommer de altså, så skubber de fire mål nu. Ikke? Til gengæld, når de kommer så hurtigt, så er det eneste, vi gør på midtbanen og forsvaret, det er, at vi skyder lange bolde. Ikke op gennem midten, ud langs siden. Vi skyder lange bolde, og så tager Oliver og Rasmus og jagter dem. Og der skal være en lille stik mellem jer. Så det vil sige, at hvis Oliver løber ud i venstre side, så er Rasmus ind omkring midten. Så han er stødt. Og omvendt. Er I med på den? Ja. Fordi så hænger det sammen hele tiden. Ikke? Men det kræver lige, at alle lige bider og tænder det sammen en gang, og så siger, vi vil gerne lige have det sidste med. Det er nu, vi nogle gange har solgt på ting. Det er jer, der bestemmer det. Gå lige sammen, alle gutter, og så lige sige, hvordan vi spiller anden halvleg. Kom nu, det er nu, gutter. Ja, kom så. Skyd faktisk det der på feltet. Nej, lige kom ind. Kom så, vi skal tjene. 100% chancer. Eller 100% taklinger. 100% taklinger. Gutter, hjælp lige med det. Eller, hjælp lige med det.